sidder jo med Kalle, og vi er jo i gang med alle mulige ting med Kalle, og vi har haft ham en lille uges tid. Og et af hans store issues, det var det her med mennesker, men han har også noget med store hunde og sådan nogle ting. Og nu sætter han sig hen her ved kameraet, hvis I kigger dernede foran, fordi han har fundet ud af, at det der med at sidde ved venstre ben, det er der, vi bliver passet på. Enten af kameramanden eller af mig. Og det er jo fint nok. Men det handler om rigtig, rigtig mange andre ting. Kalle havde jo det her med, han havde halen mellem benene hele tiden. Den lå ikke kun mellem benene, den lå fandme op af maven. Altså, du ved, helt oppe i, og så er vi jo langt tilbage. Og det skal vi jo egentlig have åbnet op for, og det har vi også gjort. Han har mødt masser af mennesker, han har været med i byen. Han er ikke færdig med at komme med i byen, han skal med i byen igen. Men nu skal vi egentlig lige hente to store drenge, for han har også noget med nogle store hunde. Og det handler jo om at vise ham... Hvad så, skat? Der kom du, hva? Det handler jo om at vise ham, at livet er jo fantastisk. Ah, hvad så, skat? Livet er jo fantastisk. Kan se, så går halen ned. Nå, hvad så? Det er jo ikke, fordi han... synes jo, det er sjovt nok alligevel. I kan se, halen kommer ud nu her, når han egentlig bare tumler rundt sådan der. Og det er jo dejligt, og det er jo det, vi godt vil have låst op. Altså, pjat og pjank, ikke? Men der skal jo også struktur på, og så kan man sige, ja, hvad så skal ham her, ham er det, jeg gør ham jo ikke høfligt til at starte med, fordi han har det sådan, som han har det. Altså, du ved, det her med, åh, han er nervøs. Så til at starte med skal han jo ikke være en høflig hund. Til at starte med skal han jo egentlig bare ikke være en nervøs hund, og så kan vi tage det her høflige bagefter. Det betyder ikke, at der ikke er nogen retningslinjer. Det er der jo selvfølgelig. Men nu henter jeg de her to drenge, så I kan lige følge med. Så går vi ud, så går vi en lille tur, så er vi sammen. Så han lige ser, wow, fuck man, de er store de der. Ja, det er de. Og det er to drenge, der har skudt kanonen af begge to, så de ved ganske udmærket godt, hvad det vil sige at være en dreng, skal jeg lige hilse jer at sige. Men følg med, så kan I se. Kom, Kalle. Kom, dreng. Ja. Og jeg bruger selvfølgelig sådan en lang 10-meter snor her. Så skal I bare se. Kalle får alt den plads til at stikke af i og alt muligt andet, når jeg går hen og åbner døren her. De er lige herinde bagved, og så tager jeg dem med herud. Han står der, han må gøre fuldstændig, hvad han vil, om han vil det ene, andet, tredje eller fjerde. Nu kommer han hen til mig, og så åbner døren, og så kommer der et par drenge her forhåbentlig. Kom, drenge. Kom, skal han. Hvordan det er? De er sådan set stort set lidt ligeglade med ham. Lige snuse en gang. Nå, okay, det er det. Kalle hen, lige se. Halen mellem benene gør han, altså fordi, op, og så trækker han lige hen til kameramanden. Og så siger jeg, prøv at se her. Kom her, Kalle, kom. Vi gør det til ingenting. Vi tager ham egentlig bare med her. Kalle, kom, drenge. Ja, det er godt. Drenge, kom. Drenge, det er de andre. Så han egentlig får den her, at han får lov at scanne, han får lov at se, hvad er det? Nå, det er ingenting. Ja, det er det. Det er ingenting. Og det er derfor, jeg går med den her lange line. Og det er ikke en flexline, du ved, fordi den er der tryk i hele tiden. Det er der ikke i den her. Den her kan jeg samle op og smide ud. Altså sådan, du ved, bare læg og være. Og det handler jo om, at det er, at vi skal gøre alting til ingenting. Nu kan jeg se, at de her drenge, de er jo også vant til, altså de to af vores her, de er jo også vant til, at andre hunde, det har ikke rigtig, det er ikke rigtig den store værdi. Jeg kan godt lige lukke til, hvem er du? Og så stikker han af der, Kalle. Og nu er det vigtigt, at jeg ikke får hede i Kalle. Så siger jeg lige, Ishi. Sådan. Ishi. Quit. Så kigger han efter, Ishi, stop. Sådan. Kalle, kom. Så han egentlig får noget... De har fundet en duft. Jeg skal lige sige, at vi har altså to piger i løb, som også har været ude at gå tur. Og det kan de her tre drenge jo selvfølgelig godt lugte. Og det er det, de har fat i nu her. Så det var slet ikke Kalle, han var interesseret i. Det var faktisk de der dufte. Kan jeg se, nu tuller han egentlig bare derudad. Kalle? Kalle? Kom, dreng. Kom. Se, nu stopper jeg lige ved at træde på snoren, så han ikke kan gå længere i stedet for. Så jeg stopper egentlig bare her. Jeg har trådt på snoren. Fordi når han ikke kommer tilbage, siger han, nå, okay. Og det kan jeg godt forstå. Han vil gerne ud lige at slå et prut, kan jeg se. Og det er jo fint, at han gør det derude. Det gør vores også. I øvrigt. Sådan der. Så træder jeg på snoren og siger, skal du gøre det, du skal gøre, så må du gøre det nu. Det bliver ikke mere lækkert et andet sted. Altså, han satte sig ned for at gøre det, men han fik ikke gjort det færdigt. Så det venter vi jo selvfølgelig også lige på. Og de andre her, kan I se herhenne. Hvis I kigger herhenne, så kan I se de to andre der. Der er nok en af pigerne, en af de to piger, vi har i løb, som har tisset der. Ikke? Det siger sig selv. Dejligt at se to hanhunde, som begge to har trykket den af, ikke bliver sure på hinanden omkring det her.
selvom det er en meget, meget stor drift, ikke? Men vi skal jo have løsnet ham op, ham den lille dreng her. Det er det, der er vigtigt. Så han egentlig siger, at det er ikke noget. Og han skal altid kunne, hvis han er nervøs, så fandt han stedet. Hvis han er nervøs, jamen så skal han altid bare kunne trække hen til mig og sige, at jeg skal nok passe på dig her, skat. Her ved min side, så blev han færdig. Kom, dreng. Kom hen og vær hos os. Og egentlig bare vær der. Sådan der. Og lad ham være hund. Prøv lige at se. Det er dejligt at se, at der er han egentlig, du ved, ud med halen, op og hygge. Mor sagde, at den der hale, den lå evigt og altid op under maven på ham. Og det handler om, at vi skal passe på ham på den fede måde. Og det er altså ikke heroppe inde i jakken, vel? Det er ikke det, det handler om. Det handler om, at der at han skal have et alternativ til, hvis jeg bliver nervøs, altså han bliver nervøs, hvad skal han så gøre? Jamen så kom hen og sidde ved siden af mig. Det lærer vi alle vores hunde. Og det er det, der er væsentligt og vigtigt. De to andre drenge dernede, de kommer højst sandsynligt lige om lidt. Der er de jo. De kommer på vej nu. De skal selvfølgelig lige snuse det her tis færdigt, det er klart. Det har jo en stor, stor værdi. Hvor Kalle her, han siger, nå, det er bare en anden dreng, det har ingen værdi. Men det er super vigtigt, at han egentlig bare får lov til det her. Og egentlig bare være der. Og derfor bruger vi den her. Nu siger han, venter. Åh, det var godt, skat. Ah, godt dreng. Godt han. Men altså, vi skal jo selvfølgelig også ind i byen med ham. Omkring alle de her ting. Som vi jo har været. Men vi skal ind i en ny by. Altså, så det er en by, hvor han ikke har været i. For at møde mange mennesker. Igen. Han har mødt mange mennesker. Han har mødt mange mennesker i byen. Han har også mødt mange mennesker her på matriklen. Hvor han har truffet de rigtige valg. De rigtige valg, det er, når folk kommer ned i knæ og siger hej med dig. Og siger, jamen, jeg kan godt lige komme hen og snuse til dig. Og siger magnifik, dig vil jeg da godt lege med. Kan I se det? Inviterer vores hund ham til leg. Og så siger han, det er jeg sgu ikke vant til sådan lige. Dig kender jeg ikke rigtigt. Og nu vil han gerne kunne trække det her kort. Og enten komme hen til mig, eller komme hen til kameramanden. Kalle, kom. Så kalder jeg på ham. Kalle, kom. Ishi, kom. Sådan der. Så han kommer ud af den der situation igen, ikke? Sådan der, skat. I stedet for at gøre så meget ud af det. Det er det, der er vigtigt. Ishi, du skal ikke træde på en snor, vel? Og på den her måde, det blæser lidt her, jeg tror, vi skal gå den anden vej her. Kalle, kom. Kom, dreng. Ja, vi er gået for langt. Jeg vil egentlig hellere den her vej lidt. Fordi vi kan, og fordi det ikke blæser. Og så gør vi det i stedet for. Se, det er jo ikke fordi, at han ikke vil. Han vil jo gerne, du ved, da Magnifique lige løb lidt frem der. Så siger han, jamen jeg kan da godt lige løbe med, fordi det er jo også det, hunden gør. Han har bare ikke rigtig lært at lege med de her, som han ikke rigtig kender. Og det kan da også være svært for os andre. Det er, nå, hvem er du lige? Og det er jo nemmere at lege med dem, vi kender. Det siger jo sig selv. Og igen, så stod han lige og ventede på, at jeg lige kom op. Fordi Ishi, han snuser ham bag i. Og så kiggede han op på mig. Det var rigtig dejligt. God løsning. Se, nu løber han derud. Sådan der. Må han gerne. Der er så god læring i det for ham. Prøv lige at se hans hale. Prøv lige at se, hvordan han hygger sig. Det er jo det, det handler om. Og Magnifique siger, jamen prøv at høre her. Jeg gider da godt lege med dig, hvis du tør. Hvis du tør, så gider jeg da godt lege med dig. Han siger, du er da en meget sød lille fætter. Kan du se? Det her, det er jo hygge jo. Hvad så, dreng? Hvad så? Var det hyggeligt? Hva? Han godt gider lege med dig. Sådan der. Prøv lige at se. Nu skal jeg jo følge med her, så han ikke kommer i det her tryk. Det er godt, dreng. Det er godt skidt. Hvad så, Kalle? Det er hyggeligt. Og så skal det lige siges, at når de så en gang imellem går og tager noget af det her grønne her, du ved, græsset og alt det her, lige bider i det og lige tykker i det, så svarer det til, at de belønner sig selv. De er glade. De er, øj, hvor fedt. Det er rigtig hyggeligt. Så det er det, de gør. Så det, der skal til, det er, at vi åbner stadig op for Kalle. Prøver at lære ham at være en hund nede på jorden sammen med de andre.
og skal møde menneskerne og alt det her. Så jeg glæder mig rigtig meget til, at vi skal ind i byen med ham og lave de her ting igen i en ny by. Så nu kan I se, hvordan Kalle han egentlig opfører sig. Husk, at det var, at han var jo egentlig skidesur på mennesker. Ikke? Så vi ses derude, så tuller vi videre. Manny, kom. Kom, dreng.